William, først og fremmest velkommen tilbage. Hvordan er det? Overvældende. Det var en fantastisk modtagelse. Skønt. Jeg glæder mig. Ja, vi er til det her kick-off arrangement, og noget af en bragende modtagelse. Kan du sætte nogle ord på, hvad du følte, da du stod deroppe? Jamen igen, det er meget overvældende. Jeg har haft ekstremt mange gode oplevelser med FCK igennem tiden. Jeg har været fan siden jeg var 8 år gammel og stod på lægterne, kan man sige. Ikke? Og jeg har spillet ungdomsfodbold i KB og spillet mange år på førsteholdet og oplevet Champions League osv. Den stil at være anførende også. Det er mange stolte momenter, og det er klart, at på en eller anden måde så samles det alt sammen i en eller anden form for sådan en dag tilbage og komme tilbage til FCK osv. Det er en stor ting, og jeg fik kuldegysninger lidt forskelligt, så det er overvældende. Alle de her oplevelser, en helt rigtig god måde. Alle de her oplevelser, som du opridser her, var det også noget af det, der var afgørende for, at du ligesom valgte at komme tilbage? Altså, jeg tror, jeg er meget bevidst omkring, at det er 4 år siden, jeg var her sidst, så der er også sket en masse, og det er også det, jeg tror, at Ståle snakker om, at det er trods alt et nyt FCK, men jeg vil gerne hjem og bidrage. Jeg vil gerne hjem og gøre en forskel, og jeg vil gerne hjem og vinde mesterskaber, og vi kan angribe Europa igen. Og det tænder mig. Det tænder mig, at nu er jeg tog til udlandet for at prøve at finde noget af det samme lidt som FCK, men noget med at bygge noget op over lang tid. Det fandt jeg desværre ikke. Jeg gav det 3 chancer. Og der tænker jeg, ved du hvad, nu kan jeg mærke, at jeg faktisk er klar på, at skal få noget længere forløb. Og det er jeg sikker på, at jeg kan finde her i FCK. Et sted, hvor jeg kan være med til at gøre en forskel, og et sted, hvor jeg kan være med til at bygge noget op. Hvad er det, du kan tilføre holdet? Du har jo haft de der 3 år i udlandet, som du siger. Der har du fået en del erfaring og så videre. Hvad kan du tilføre? Jamen, jeg tror, at holdet har enormt meget kvalitet. Det er ikke nogen tvivl om. Jeg tror, at den erfaring, trods alt, det er mange unge spillere også. Jeg tror, at den erfaring, der er som 30-årig og har prøvet lidt i udlandet, har prøvet noget her før og så videre. Jeg kender alle folkene omkring holdet, kan relativt let glide ind. Jeg tror, at det kan hjælpe nogle af de andre til at gøre dem en lille smule bedre. Og det er også sådan, som spillestype jeg er, at jeg er måske ikke den mest fancy eller glimrende type, eller sådan glintende type, men jeg er god til at gøre andre 2-3% bedre. Og det er det, jeg gerne vil gå ind og gøre, og det tror jeg har god mulighed for her. Og her til sidst, hvad ser du allermest frem til? Stå med pokalen til sommer, når vi vundt Danmarksmesterskabet. Det bliver nemlig rigtig, rigtig godt. Giv William en rigtig, rigtig stor hånd! Kampen sparkes i gang af Unibet.